Vi har fået helt nyt merchandise, både tracksuits, musimot rygsækker og caps, udover alt det andet, vi de har. Jeg vil blive virkelig glad, hvis I smutter ned på linket i beskrivelsen og køb det, inden det er for sent. Hej alle sammen, og velkommen til endnu en videokanal. Og i dag, der er det simpelthen endnu mere Ghost Simulator. Og jeg har simpelthen faktisk spillet det her spil rimelig meget siden sidst. Og øh, nu kan vi faktisk, vi kommer ind til næste sted. Jeg kan ikke engang huske, at komme ind til det her sted sidst. Det kan jeg ikke huske, men i hvert fald efter, øh, hvad var det? Efter den her, øh, hernede, hvor der var de her... Ja, dem kan jeg godt huske i sidste episode. Hvis I egentlig ikke har set øh, den sidste episode og episode før det, så skal I nok se den, ellers så giver det her ikke nogen mening. Men i hvert fald så øh, fik vi opgraderet antennen i sidste episode, og det vil jo sige, at... Øh, eller, det gjorde vi måske ikke. Det tror jeg faktisk ikke, vi gjorde. Jeg det lige bagefter. Men vi... Men den... Øh, hvad hedder det? Men jeg opgraderede mm. i hvert fald bare en antenne og det vil sige, at efter det her sted, kunne vi nu gå op til det her sted her. Som er det næste sted Og øh, der er også en mand med quests Og øh, jeg har klaret et par quests I kan se vi skal klare 18 quests for at have færdiggjort hvad, hvad ham her har uh, af quests til os Og jeg har klaret op til nummer 4 Og øh, den næste eller den her quest her Der skal jeg samle uh, 250 antenneparts Og 50 sheriffstjerner, eller hvad det er øh, Som dropper fra dem her Og det har jeg gjort og så nu skal vi simpelthen have opgraderet vores antenne til level 6 BAM Så nu er den i level 6 og det vil faktisk sige, at ja, for det første, vi kan, vi kan få en, vi få nogle gems, 300 gems, yes. Og så får vi nogle flere, øh, vi får nogle flere quests her. Okay, så vi skal, øh, vi skal suge 30 videnskabsghosts. Og Sorg det ved jeg ikke hvad er, men det her, det tror jeg, det, nej, det, det er ikke det næste sted. Nej, det, det er det startsted. Det er det startsted. Hvor er næste sted? Men så kan vi lige trykke M her, og se. Øh, pyramide, det er ikke der. Øhm, um, ja, yeah. der er jeg lidt forvirret. Hvor er det næste sted henne? Er det ikke meningen at... Åh, oh, der! er vi 51! Ja! Der kunne vi ikke komme ind før! Det kan vi nu! Vi kan komme ind nu! Det vil sige, at vi kan komme herned! Okay, og ja, det, det er scientist, eller det forsker. Der er forsker hernede, og der skal vi suge 30 forskere, eller scientist. Og 7 sorg. Det er vel dem der, jeg gætter på? Nej, nej, det er det samme. Øh, hvad er en sorg? Kan vi lige... Jeg tror, det her er en scientist, ikke? Ja, så det var en scientist, det der. Og hvor en, Der kan jeg ikke gå ind. I kan se, der kan vi ikke gå ind der. Så der, dem kan jeg ikke tage. Men hvor er der en sorg? Og oh, det er dem der. Det er en sorg. Okay. Så der skal jeg tage 7 af dem. Og 30 Scientist. Og så skal jeg have 35 med til Og jeg gætter jo på, at de meteorer får vi fra dem her. Det, burde, det giver god mening. Altså. Det burde i hvert fald være sådan. Ellers så kan, vi ikke rigtig, kan vi ikke rigtig komme videre. Men i hvert fald så har jeg også skaffet nogle gems. Vi mangler stadig lidt. Vi skal have 4.500. Så kan vi købe den, den bedste. Men vi fik stadig ikke nogen her. Øhm, og der kommer en boss om, øh, om 30 sekunder. Og faktisk, så kan I se her, så har vi faktisk en City Boss Chest. Boop! 450 gems. Og jeg ved ikke, om I kan huske det, men prøv at se, det her... Det her øhm, hvad hedder det, et øh, hoverboard her Det er faktisk skiftet farve Og det i sidst, hvis vi klikker på inventory og hoverboard her Så var det det her basic hoverboard det, det, fik alle Men jeg har unlocket det her red camo hoverboard Og h hvordan var det nu? Nå jo, det var, at øh, hvis vi nu går ind i Nej, det var ikke her uh, Journal her Hvis vi går herind og så siger index uh, Ghost index, ja Så er der jo to forskellige slags ghost i alle områder Og så er der bosser Og den måde man fik den her på Som jeg har den her røde her Det var Åh, oh, nu er min uh, backpack fuld Vi kan lige høre det sammen den her op uh, Det var at jeg skulle have Jeg skulle uh, dræbe alle bosserne er Jeg er ret sikker på Jeg tror det var det det var uh, Og uh, det har jeg nu gjort Som vi kan se her Alle bosserne er blevet dræbt alle de fire bosser der er. Og det vil sige at nu har jeg fået den her, så den er meget let at få. Den er ikke så svær. Men ja, nu har jeg den i hvert fald. Øhm, men jeg har også fundet en anden ting. Prøv se. Den næste det er 170, og det har vi jo råd til allerede. Så vi går fra 8.500 til 19.000. Okay, lad os købe den. Bum. Øhm, så det næste vi vil købe helt klart, det er i hvert fald 5, Okay, det er ret dyrt, 500.000, men den er ret god. Den går fra 25 til 40. Det er ret godt. Ja, men det er 500.000, men det kan vi jo, det, det er det sparer vi bare op til. Det er ikke så det er ikke så svært, igen, tror jeg. Okay, så vi skal i hvert fald bare lige have samlet alle de her ting. Så jeg tror egentlig, at jeg samler alle de her ting. Og så tror jeg faktisk, at når vi har samlet alle de ting, så kan vi jo faktisk nok godt købe endnu et pet. Og det vi skal deroppe, hvis vi går herhen i... Nej, det er ikke her. Uh, journal. A quest. Ja, yeah, præcis. Så er der to quests. Åh, oh, jeg kan skip. Nej, det kommer jeg ikke til. Det kommer jeg ikke til. Men jeg kan hvad hedder det? Der er en, der hedder Uncommon Feed. Og det vil sige, at jeg skal få en, et Uncommon Pet fra hvilken som helst crate. Og den fik vi, jeg tror stort set, vi fik den i episode 1 eller sådan noget. Det her det er jo episode 3. Jeg tror, det er stort set, vi fik den kurs i episode 1. Og vi har stadig ikke fået nogen Uncommon. Hvis vi kigger her i vores pets. De er alle sammen common I kan se, de er alle sammen Det er mega irriterende. Der er ikke nogen af dem, der har lyst til at være Uncommon. Så hvis vi bare i dag kunne få en Uncommon eller højere så kunne det være rigtig fedt. Så i hvert fald, det er det, vi prøver på. Og så kommer jeg tilbage igen om lidt, når det er, at vi har samlet alle de her ting. Og det er faktisk de sidste meteorer. Jeg har ikke engang fået vist jer meteorerne. De ser sådan her ud. De ser sådan her ud, fordi vi fik ikke engang, der var ikke rigtig nogen, der droppede dem før. Men øh, jeg har fået nu øh, 35. Og det, ja, det tog lidt tid. Det tog måske sådan 20 minutter, men det er også... Det er, altså, det er ikke så meget. Det er fint nok. Og, øh, man, når man, når man kan lave noget andet... Jeg, ser bare, jeg sidder bare og ser noget... Øh, noget ja, det ved været et eller andet YouTube, andre YouTubere bare, så, så er det hyggeligt nok, så kan man lige sidde og, og, farme sådan her. Det er faktisk ret, det er ret hyggeligt at sidde og farme, altså, det, det kan jeg godt lide med sådan nogle her spil. Derfor kan jeg godt lide at simulere spil, det er fordi, jeg godt kan lide at farme. Det er meget mærkeligt, men ja, det kan jeg godt lide. Okay, hvad skal jeg nu? Jeg skal øh, suge 20 paperman back. Nå, no, det er til, helt tilbage der. Og så skal jeg suge 20 workers i construction site, 20 scientist og 7 sorg. Okay, det er jo... Nu skal jeg, hvor, hvorfor skal jeg egentlig hele tiden tilbage igen? Nu skal jeg jo tilbage og suge dem her. Okay, faktisk har jeg lige kommet op med en god, øh, en god idé. Jeg har fået en god idé. Og det er simpelthen, at i stedet for, at jeg kommer tilbage hver gang og siger, nu kommer jeg tilbage igen om lidt, når jeg, har, når jeg har klaret den mission, der er der, så vil jeg hellere bare klare alle de missioner, fordi det er jo ikke sjovt, at jeg bare kommer tilbage og siger, nå, nu skal jeg dræbe dem. Nå, nu skal jeg dræbe dem. Så derfor så kommer jeg tilbage igen, hvis der sker noget spændende. Og nu har jeg faktisk det her så gjort. Øh, så jeg har klaret et par missioner, nu er vi nået til mission nummer 7. Og så er der faktisk sket noget, der står, at jeg skal hoppe ud fra en pyramide og falde gennem en ring. Hop ud fra en pyramide og falde gennem en ring. What? Så det... Okay, jamen, øhm, jeg, altså, jeg prøvede at hoppe herop, og så så jeg sådan en mand, og så tænkte jeg, nu går jeg ned igen og optager, fordi det her, det er altså simpelthen for mærkeligt. Øhm, okay, der var sådan en mand her. Og oh, jeg fandt! Goro 7! <laughs> yeah. Goro 7! Ham, jeg altid har ønsket mig at finde. Hvad, hvad kan jeg bruge Goro 7 til? Er der nogen, der kan... Øh... Goro 7, yeah. Jeg har ingen anelse om, hvad jeg skal bruge Goro 7 til. Uh, jeg har ikke fået noget som helst ud af det. Er der måske noget her? Åh, oh, vent! Index. Nej, jeg troede, det var noget hernede. Øh... Uh, åh, oh, Goro 7. Han er for er for at et mysterie. Okay, ja, men vi skal hoppe ud og falde ned i en ring. Ned i en ring. Åh, oh, åh, oh, åh, oh, åh, oh, nej. Det var ikke en... Øhm, um, det ser i hvert fald ud som om, der er et eller andet her, hvor du kan hoppe ud. Ikke? Så hvis jeg nu går... Woo! Er det, der, er det der, jeg skal falde ned i den der ring? Eller er det den her ring? Lad os lige prøve at finde en ring. Hvor er der en ring henne? Over det den? Nej, det kan ikke være den der ring. Hvad er det for en ring? Hvad mener det med en ring? Det kan være, jeg skal op Wink. Wink. jeg kan ikke engang komme derop. Kan jeg? Hvis jeg nu gør sådan her. Nej, jeg kan ikke engang komme op. Hvor er det så, at jeg skal falde ned henne? Øh, okay, hvis vi nu hopper her, kan vi godt hoppe op? Jeg kan ikke hoppe derop, og oh, hvis jeg nu gør sådan her Og så hopper herfra og så herop Ja Yep, kom så, kan jeg godt Og oh, den der ring Nå, no, der er en ring der, okay Hej. Oh, og jeg klarede den, jeg klarede den Okay fandme nok. så, så klarede vi den quest Jeg ved ikke hvad det handlede om, men Men okay, jeg ved virkelig ikke hvad, hvad Hvad der skulle ske der, og nu er det så bare flere ting Prøv at se, hvad vi nu har. Vi har simpelthen fået over 500.000. Det vil sige, at vi kan købe den nye vakuum. Hvad koster den næste? Åh, oh, 1,5 millioner. Hvor oh, er det dyrt? Det er dyrt. Og oh, så har vi faktisk også fået nok til at kunne købe den her. Please, vi får en uncommon. Vi skal bare have en uncommon. Uncommon, uncommon, uncommon. Kom til bare en uncommon. En uncommon. En uncommon. Nej. Hvorfor får jeg ikke en uncommon? Jeg tror, det her spil hader mig. Jeg tror helt sikkert. Just... Ved du hvad? Den der dobbelt held, Nej, nu, nu har jeg, jeg har sagt nej vi kører den ikke Er det det jeg får for at jeg har købt en eller anden dobbelt held ting Det synes jeg, ikke, jeg det, det er ikke det er værd Eller det synes jeg ikke det er ikke fair. Okay lad os lige se Hvad er det? Vi fik en her flamingo ikke Ja den er i hvert fald bedre end den her Det er bedre selvfølgelig hvor mange af det vi har Vi har den her øhm, Den her som er en Af de bedste Altså vi har tre der er de bedste Og så har vi de her to der er de næstbedste, Så de to skal skiftes ud næste gang Okay så nu har vi i hvert fald fået et bedre pet og vi har fået en bedre. Lad os lige prøve at gå tilbage og se, hvor god den her egentlig er. Lad os lige hurtigt tjekke den, fordi jeg tror, den er ret god. Den er jo den 40, og den anden gav 25. Det er næsten en fordobbelse, og det er ret godt. En fordobbelse, det er ret godt. Åh, den er hurtig. Den er i hvert fald hurtig. Det kan jeg selv mærke. Det er godt. Sådan nu. og det, det er sådan en, øh, det er sådan en de der ting. Ja, de er, det er, de er måske lidt mærkeligt, men øh, ja, de er i hvert fald gode, så det er vi godt. Jeg lyver ikke, når jeg siger, at jeg har brugt to en halv time på at skaffe de her ting her. 350 antenneparts, og okay, det der 100 øh, meteoritter eller meteorites her, det var ingenting, men de der 350 antenneparts, det det tog lang tid, er vi klar til at se, hvor mange. Prøv at se, jeg har 187 meteoritter. Det er næsten dobbelt så mange, som det, jeg skulle bruge. Det er så lang tid, det har taget mig at få 350, og jeg har lige præcis fået 350 antenne Åh, oh, det har taget lang tid. Jeg føler bare, altså lige nu, jeg føler, at jeg, jeg er den, bedste i spillet. Jeg tænker, at der er ikke andre mennesker i hele spillet, der kan have spillet så meget som mig. Jeg har siddet her og spillet i 20 timer. Det kan godt være, at det, det kan være, at der er folk, der spiller så meget, det kan godt være. Det er der højst sandsynligt. Men jeg føler bare, at jeg har spillet så meget. Og det har været ret kedeligt, for jeg har kun dræbt dem der. Det er det eneste, jeg har lavet. Det har bare trykket på dem der. Samlet hvad de nu har smidt op angrebet den der, og så er det nu også smidt op. Så det er, sådan, det er ikke noget sjovt, det er bare at gøre det her. Og der, det er meget sjældent, at de der antenneparts dropper, der dropper rigtig mange gems. Jeg har fået 9.400 gems, det vil sige, at vi faktisk kan åbne to af de bedste pet crates nu. Og så har jeg fået en hel masse øhm, meteoritter, og så har jeg så også fået en hel masse antenneparts. Øhm, ja, i hvert fald, så lad os egentlig bare smutte. Tilbage. Nu har jeg bare, nu skal jeg nu, nu spil, okay? Nu skal jeg nyde godt af, at jeg har brugt så lang tid. Så hvis du vil være sød og give mig en uncommon, eller højere, så vil jeg blive rigtig glad. Så, <coughs> vi prøver igen. Jeg tror ikke, den hørte, hvad jeg sagde. Hvis jeg får en uncommon, vil jeg blive rigtig glad, okay? Nu <laughs> jeg har seriøst spillet så længe Hvad skal jeg gøre for at jeg får en uncommon kan I se mit uheld? Skal jeg købe den der? Nu, jeg gider ikke købe den, fordi det, nu er det bare rent principsag. Jeg kommer ikke til at købe den. Nu kommer vi så lige til at opgradere den her. Nu er den opgraderet, og jeg... Ej, det er lidt noget. Det er faktisk ret noget. men i hvert fald, så kan vi i hvert fald tage nu... den der unequip, og den der unequip. Så nu har vi de tre bedste på, og det vil jo sige, at den der kan vi også tage på, og... de nogle der kan vi også tage på Så nu har vi alle de bedste på her Yep det er da meget godt. Øhm, og så... Hvad skal vi nu? Hvad var det nu, vi skulle overhovedet? Nå ja, vi har, øh, vi har klart questen, så vi skal jo tilbage. Og åh, oh, der er en lille to pladser. Jeg har næsten en bill million. Har ah, jeg overhovedet ikke tæt på. Uh, jeg har farmet så længe, jeg er overhovedet ikke tæt på. Jeg er så langt fra at nå noget som helst. Og så, uh, jeg føler, jeg har farmet så længe. Hvor meget må de egentlig ikke have farmet? De må have farmet uh, meget længere tid end mig. Ved du hvad? Ved du hvad jeg gør? Ved du, hvad jeg gør? Nu køber jeg... Nu er jeg altså glad. Nu køber jeg den der, der hedder... Øh, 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 øh... Hvor er den henne? Nu køber jeg altså den, der hedder... To gange dobbelt lock. Nu er jeg glad. Dobbelt lock. Nu har jeg købt... Nogen kan godt tænke... Er det ikke lidt dumt nu, hvor du alligevel har brugt købt så mange? Nej. Nej, det er det ikke. Det er godt. <laughs> Nej, okay. Men i hvert fald så kan jeg jo nu... Smutte ned til næste sted. Jep, jeg kan smutte herind. Ja. Og nu skal jeg øh, uh, 40, uh, suge miner ghost Det er dem der Så skal jeg suge 20 living rock ghost En levende sten En levende sten Undskyld er der nogen der har set en levende stenspøgelse Nope Ikke nogen levende stenspøgelse Nej det kan jeg godt forstå Det, vil, det synes jeg også er ret besynderligt Og så er der et eller op Og det er hvad hedder det Det er den der, det der krabbested Det er det næste Okay så det vil sige at vi, skal have, vi skal have nogle af dem her og så skal vi også have nogle levende sten -spølelser. Meget besynderligt. Men øh, i hvert fald. Så det næste. Øh, hvad hedder det? Det næste af de her øh, vakuumting. Koster jo 1,5 millioner. Og den kan vi jo stort set snart købe. Vi har 1 million allerede. Så den kan vi jo faktisk godt snart købe. Øh, det tror jeg faktisk, vi kommer til at købe inden episoden er slut. Please. Vi nu har 1,5 millioner. Når vi sælger den her. Har vi det? Jep, oh, vi har lige præcis nok. Sådan. Okay. vacuum, Og den her, den er 40. Hvad er den her? 75. Turbine Vacuum. Okay, den er ret god. Hvor mange er der tilbage? Der er 1, 2, 3, 4. Der er kun 4 tilbage. Og den er 500. 350, 200, 125 og 75. Okay, så der er kun... ja, det er ikke så mange. Okay, lad os bare lige prøve den. Og jeg har faktisk fundet en ting. Man kan, man kan skifte verden her, ikke? Og så kan jeg også TP herned. Så ikke nok med at jeg TP her. I starten har jeg her til, og så løber jeg hele vejen herned og giver noget. Men jeg kan også, jeg kan også TP til underverden, og så går jeg bare direkte herhen til. Det er da ret smart. Okay, lad os lige prøve at bruge den. Ja, den er ret hurtig Den er faktisk ret hurtig Og lige nu så mangler vi fem Living Ghost øh, nej Living Rock øh, som er Jeg tror ikke der er nogen Jeg har, jeg har virkelig prøvet at øh, At zoome alle sammen Lige så snart de kom Der er nok ikke nogen lige nu Og øh, ja, så mangler vi En himmel Eller nogen Gold ingots Og jeg har faktisk tænkt over og prøve at se om jeg kan sådan der øh, gå ud og ind og spillet igen Altså sådan bare gå ud og spillet og gå ind og spillet For at se om så jeg kommer i ny, i en ny verden Eller hvad det hedder Hvor at der er de her living rock Jeg har fundet 15 Men det er sådan Jeg tror jeg har fundet ud af at øh, når der ikke er flere tilbage Så skal man øh, suge nogle af dem her Fordi så, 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 så når den der øh, de-spawner så er der en chance for Eller når den der forsvinder så er der en chance for At en living rock den ligesom kommer frem Så jeg tror at det er det, det der øh, taktikken Ligesom at gøre her Åh oh, der kommer en Hallo Ja tak De ser sådan der Ret mærkeligt. Men, øh, men ja, det er i hvert fald sådan nogle, og vi skal ikke bruge særlig mange mere Så har vi simpelthen råd til at Ja, og vi er faktisk halvvejs 9 quests har vi klaret Ud af 18, så det er jo også meget godt øhm, Og der er en mere Halløj, okay, øh, hvad er det næste, vi skal bruge for Åh, øh, der er et eller andet Sheriff badge, okay Dem kan vi jo godt få, der har vi allerede 30 Så er det de der gold bars her, dem Åh, oh, de er svære at få, der har vi 47, vi skal bruge 175 Åh, det er dyrt Det er dyrt, og så skal vi så bruge hvad var det? Øh, 500 antenneparts, det bliver nok det sværeste. Som jeg sagde før, 500 eller de der antenneparts, det er altså de sværeste at få. Det tror jeg bliver udelukkende det allersværeste at få. Huha. Den, den glæder mig virkelig ikke til. Men i hvert fald så tror jeg simpelthen, at jeg vil slutte episoden af her. Vi har simpelthen kommet en del videre i den her episode. Vi har fået to, tre, jeg ved kan jeg ikke, huske, vi har fået en hel masse nye vakuum øh, ting. Og så, ja, så har vi bare lige klaret nogle flere quests og alt muligt. Det er virkelig godt. Men i hvert fald så vil jeg bare sige tak fordi I så at med, Og så er der ikke at sige, inden vi ses til næste video. i